Hej, jeg er Brian fra Greenline, og jeg vil fortælle lidt om nogle fantastiske nyheder fra Philips Hue. Der er nemlig nye på vej, og den gode nyhed er, at du faktisk kan spare 20% på de gamle versioner. Måske er det ligegyldigt for dig med den nye opdatering, måske er det her, du kommer til at begynde. Men i hvert fald, hvis du allerede har Philips Hue, så kan du sikre dig nogle af de gamle versioner med 20% rabat. Og linket til det, det finder du i vores nyhedsbrev, eller her i det her opslag på Facebook, som du også kan se her. Så kig lidt med i teksten, så finder du frem til de varer, der er nedsat. Allerførst så vil jeg begynde lidt at fortælle om en af de rigtig store nyheder, som der er i det her. Fordi sådan lige hurtigt, nogle af de her modeller kommer med Bluetooth, hvilket gør, at mange nu kan undvære bridging. Men hvis du er hardcore bruger af Philips Hue, så vil du nok alligevel bruge din bridge, fordi den Bluetooth kommer ikke til at gøre nogen forskel for dig. Men det kommer jeg ind på. Der hvor det kommer til at gøre en forskel, det er især på de her små GeoT-pærer. Den farvede GeoT-pærer, jeg har her, det er altid svært på video at se. Den her kan lyse grønt, der er alle de andre farver. Og så den lyse, jeg har her. Den gamle color var ret høj i det. Den nye color kommer til at blive lavere. Det vil sige, at du ikke længere får brug for den høje indbygningshøjde, så pæren kan være i den her spot her. Du kan altså nu nøjes med en 63 mm standard spot, fordi de nye pærer, de kan være i den her. Det synes jeg er en kæmpe nyhed. Den kommer med forbedrede farver, altså det der hedder Richer Colors på GeoT-versionen her. Det er jo helt genialt. Den kommer også med Bluetooth til, ja det gør den i alle de her modeller, men den kommer også med Bluetooth i den store Color i 27 og i de almindelige White i 27. Så det var sådan lige for at præsentere den allerstørste nyhed, som jeg også synes er, at GeoT'en nu kommer i Color, så den passer i 63 mm spots. Det har i hvert fald været efterspurgt. Den anden ændring, som jeg kom ind på, det er, at de kommer med Bluetooth. Bluetooth er smart for dig, som ikke nødvendigvis har lyst til at tilslutte din bridge til dit wifi. Det er nemlig smart, fordi at med Bluetooth kan du styre op til 10 lamper i det, der hedder et rum i Philips Hue. Og det vil sige, at nu er du altså ud over wifi, du kan faktisk bare sætte pærerne i, download appen, som hedder Philips Hue Bluetooth, og så har du kontrollen over 10 lamper direkte herfra. Du kan også bruge dimmer-switchene til den, men kun på standardindstillingerne. Hvis du vil have fuld udnyttelse af systemet, så er det altså stadigvæk bridgen her, hvor du kan betjene op til 50 pærer, motion sensors og hele pakken. Så hvis vi skal vende tilbage til fordelen med Bluetooth, så er det altså for dig, som ikke har lyst til den fulde pakke med tilslutning til dit wifi og internettet og styring. Det der hedder out of home, det vil sige, at jeg kan sidde på Bali og styre min lys derhjemme. Når du har Bluetooth, så skal du være i nærheden af lyskilderne for at betjene det. Men det kunne jo være, for eksempel på dit børneværelse, at du gerne vil sætte børnene i stand til at kunne tænde og slukke og lege lidt med lyset, kun i det værelse, uden at de kan betjene hele det store fulde system. Hertil er Bluetooth jo smart. Det kunne også være, at du bare ikke rigtig har lyst til at have det her, du slet ikke har wifi derhjemme. Jamen så kan du altså også nu lave den her hyggelige stemning, skifte farver og tænde og slukke via Bluetooth fra din telefon. Så det var lidt om nyhederne. Det er vigtigt igen at sige, de gamle versioner af dem her, dem har vi altså nedsat med 20% på greenline.dk. Følg linket, som du kan se her i teksten, hvor du fandt den her video. Og så kan du komme ind og spare 20% på de gamle versioner. Og som sagt, de gamle versioner fungerer altså perfekt stadigvæk til din bridge. Og det kommer de nye versioner med Bluetooth også til at gøre. De kommer bare til at stille og roligt at blive opdateret, så de fungerer med Bluetooth. Men lige nu kan du altså gøre et kup på de gamle modeller. 20% rabat på greenline.dk. Tak fordi du så med.